Vores arbejde går ud på at hjælpe alle andre her på Københavns Universitet med at udføre deres arbejdsopgaver. Store problemer og små problemer, vi løser dem. Vi er i kontakt med rigtig mange mennesker i løbet af dagen. Både de studerende og de ansatte. Man kan faktisk godt sige, at vi er med til at binde universitetet sammen digitalt. Vi skaber rammerne for IT'en. Vi gør vores arbejde ordentligt, så gør vi også hverdagen nemmere for vores brugere. Københavns Universitet er jo et universitet, der satser på at blive et af Europas allerbedste. Og der er det jo vigtigt, at vi har nogle digitale systemer, som understøtter de studerendes læring. Som underviser er det vigtigt, at de studerendes IT-systemer virker. Som forsker er det vigtigt, at man kan få adgang til storage til big data. Man forventer jo, at der er internet overalt på campus. Vi bruger f.eks. KU-net og Absalon, når vi arbejder sammen. Vi forbinder 45.000 studerende og 10.000 ansatte på 5 forskellige lokationer. Vi skræddersyder løsninger og tilpasser dem til alle vores brugere på tværs af platforme, og dem har vi efterhånden en del af. Det er smart, når jeg ser på den. Så er det altså ret nemt at se, hvor jeg har timer næste gang. Det digitale studiemiljø er kolossalt vigtigt for os på Københavns Universitet. Studerende skal jo selvfølgelig være i stand til at blive de klogeste overhovedet, næsten i hele verden. Og der skal vi ikke bruge tid på at rende rundt og lede efter informationer. IT skal bare virke. Vores intranet er en af Europas allerstørste SharePoint-installationer. Vi varetager mere end 10 petabyte data. Og her er altid gang i en masse fede projekter. Jeg synes faktisk, det er backenden, der er den mest sexede del. Det er utroligt komplekst og meget udfordrende, men på samme tid er det også det, der gør det spændende. Jeg kan godt lide, at 2 opgaver aldrig er ens. Nogle af mine kollegaer, de er faktisk også mine bedste venner. Rent fagligt bliver vi udfordret hver dag. Jeg synes, der er plads til, at man kan sige sin mening. Også når man kommer ud på dybt vand. Jeg er rigtig glad for mine kollegaer. Det er simpelthen Københavns smukkeste arbejdsplads. Og så er kaffen faktisk ret god. På Københavns Universitet har vi en ambition om at uddanne de klogeste hjerner i Danmark. Og der har vi selvfølgelig også brug for nogle af de allerskarpeste hjerner inden for IT-området. Så derfor er vi brug for dig til så rent faktisk at løfte os på det her område.